Hej, jeg vil gerne fortælle noget om en figur, og så vil jeg gerne sige, at for at starte med, at menstruationscyklus var i gennemsnit 28 dage, men det kan også vare 21 til 35 dage, og det man ser her, den gule legeme, den, det gule legeme her, det holder op med at producere østrogen og progestrogen. Og østrogen, det har en negativ feedback på FSH-koncentrationen, som vil falde i sidste halvdel af follikelfasen. Og det lave niveau af FSH i resten af cyklus forhindrer faktisk dannelsen af nye follikøller. Den høje østrogenkoncentration stimulerer faktisk udskillelse af LH ved positiv feedback. Feedback, det betyder, at et endepunkt i systemet udøver et regulerende effekt på et eller måske flere væsentlige led i systemet, og væsentlige i den forbindelse af at mængden eller hastigheden af endepunktet ændres, og ved negativ feedback udøver endepunktet et inhiberende effekt på systemet, mens ved positiv feedback udøver endepunktet et faktisk fremmende effekt. Og man kan sige, at det er vigtigt med de her feedback mekanismer, fordi at det er nødvendigt at opretholde de her homøostase, hvor der så forekommer i mange biokemiske reaktioner, og den negative feedback af eller produktionshæmningen er den mest faktisk almindelige, der forekommer i mange enzymreaktioner, hvor det dannede produkt eller direkte hæmmer enzymet, der danner det i andre feedback-reaktioner, hæmmer produktet et enzym, der ligger længere tilbage i reaktionskæden, hernede i reaktionskæden. Og det kan være en fordel i det, at det mindsker spild af energi, og at det måske syntetiserer, altså formindsker det på en eller anden måde, det stof, der ikke har behov for det. Og i praksis vil en feedbackhæmning ikke stoppe reaktionen fuldstændigt, men faktisk mindske produktionen og hæmmer også de her hæmning af reduktionen, hvorimod den positive feedback positiv feedback forekommer sjældent, men det er, at den får systemer til at løbe løbs på en eller anden måde, og det nogle gange godt kan gå galt af dannelsen af det her produkt, som stimulerer dannelsen af endnu mere enzymer. Hvor et eksempel er på positiv feedback er, at populationsvækst afkom får populationen til at vokse, og en øget population får mere afkom, indtil populationen når en størrelse, hvor den kollapser, kan man sige. Og selve udskillelsen af det her stof, som hedder LH, det sker ved positiv feedback, udskiller og medfører, at follikel brister, og der sker en ægløsning hernede, hvilket her LH-koncentrationen topper ved, at ægløsningen er ellers på nogenlunde det samme niveau gennem hele cyklus. Så hele gennem den her cyklus er de på samme niveau. Det her stof LH og FSH.
Hvorefter ægløsningen, så sker der cirka 14 dage, stimulerer LH-stoffet cellerne i den gule legeme herover til at producere østrogen og progesteron, den såkaldte lutealfase, afhængig af om der indtræder en graviditet eller ej, kan man sige. Så hvis en pige er gravid eller ikke er gravid, så sker der ikke den her fase. Men hvis nu ægget befrugtes, så udskilles FSH fra hypofysen, og det fortsætter med at producere det gule legeme og flere hormoner, hvorefter det så herover i slimhinden bevares, og menstruationen så udebliver eller bliver i sig selv. Årsagen til, at det gule legeme herover bevares, er, at befrugtede æg begynder at producere et hormon, der kaldes HCG, og det er GnRH, som stimulerer hypofysen til at udskille LH og FSH, der stimulerer ægstokkene til at udskille østrogen og progesteron. Og østrogen og progesteron virker under det meste af cyklus negativt tilbage på hypothalamus og hypofyse, som dermed hæmmes. Men før ægløsning er der positiv feedback, og østrogen virker fremad tilbage på hypotalamusen og hypofysen. Men selve hele den her cyklus, som jeg sagde tidligere, den varer 28 dage, og i midten af ses, hvordan follikel vokser de første 14 dage, og derefter de sidste 14 dage efter ægløsning omdannes follikelcellerne til det gule legeme. Og under de her begivenheder i progesteron ændrer sig i løbet af cyklusen, hvorefter den voldsomme østrogenstigning på cirka 12 dage påvirker hypotalamusen med positiv feedback, som fører til en voldsom stigning af ægløsningshormonet LH her. Og de forholdsvis høje værdier af negativ feedback, det betyder, at udskillelsen af FSH og LH hæmmes, hvorefter de bliver mindre og mindre. Men det var kort sagt om figur 4-7, og jeg håber, du har nydt det.